Hvad så allesammen, velkommen til Kraus FIFA og velkommen til episode 7 af Rejsen på min kanal. Så der kom ikke en rejsen ud i går, jeg beklager, men altså, jeg kan ikke uploade 2 videoer om dagen, det kan simpelthen ikke forvente af mig. Og der skulle den der fodboldvideo op, som jeg virkelig også håber, at I nød. Den har i hvert fald fået fin respons. Hvis I kan tjekke den ud, så gå endelig ind og gør det også. Men vi er selvfølgelig tilbage med noget rejsen i dag. Jeg ved, I nyder serien, jeg ved, der er rigtig mange, der følger med i den, og derfor er selvfølgelig også, der, altså det er grunden til, at jeg faktisk går op i at få den ud. Mere eller mindre dagligt i hvert fald, men ja. Vi slap altså sidst med, vi har lige fundet ud af, at Alexander åbenbart havde en søster. Og så spillede vi lidt kampe, vi kvalificerede os til de der playoffs der. Så skete der faktisk ikke sådan rigtig meget mere. Vi har fået lidt, der er nogen, der attacker sådan socialt og sådan noget. Det går egentlig ikke særlig meget op i. Færdigheder. Jeg kan ikke huske, om jeg vidste, jeg havde 2 sidste gang, men jeg tror, det er noget med, at jeg gemmer dem til at få taget den her acceleration. Jeg tror, det er det, jeg gør i hvert fald. Ellers skal vi op og have fat i noget af det her. Men det er i hvert fald et eller andet med, at jeg lige vil gemme lidt på dem, selvom vi har 2 til rådighed. I hvert fald, jeg tænker ikke, der er så meget, end for en vinkelig bare springer videre i historien. Vi har altså en kamp mod Chicago Fire på hjemmebane. Jeg ved som sagt ikke, hvor mange sådan kampe, vi faktisk har tilbage, før det her playoffs begynder, men det kan ikke være særlig mange i hvert fald. Om ikke andet, lad os bare binde i kampen. Det er godt set det der. Lad os lige hurtigt vende rundt en gang her. Det er godt vendt for afslutningen. Godt taget af keeperen. Og Sardes, se mig lige her. Ja tak, Sardes igen. Lige forbi målet. Skulle vi prøve skuddet ud fra, at vi får en spiller med her. Finder ham i stedet for, hvis han finder os igen. Lægger den lige tilbage der. Lækkert ladet. Kan han finde os igen? Come on Jones. Du må gerne spille. Nej, okay. Det er faktisk godt spillet. Okay, det var faktisk vildt godt spillet. Hvordan sparker han den der sådan 100 meter forbi? Jeg tror egentlig bare, vi sætter fart her. Kan vi komme ud? Ja, vi skulle bare sådan direkte løbe udenom forsvarsspilleren. Alex Hunter gør det til 1-0. Out of nowhere. Vi har slet ikke spillet godt den her kamp her overhovedet. Sardes finder bolden rigtig godt sted, og vi sprinter egentlig bare igennem hele forsvaret. Godt sparket ind os. Og 1-0 til os. Ja, var det godt set. Lige der. Og igen. Vi skyder mål. Lægger han. Jeg tror faktisk ikke, den bliver rettet af, da vi får et hjørne også, kan jeg se. Så jeg tror lige pludselig, den bliver rettet af, og så går den op på overlæggeren. Det var et mærkeligt forsøg, men tæt på. Ja, var det godt set. Jeg tænker bare lige prøve den herfra. Near corner. Eller near post hedder det. Faktisk godt taget målmanden. Så bliver der fløjt af, der er 1-0 vinder vi. Det er en hårdt kæmpet kamp, men også rimelig fortjent. Vi vinder den her, vil jeg nok sige. Vi havde faktisk også, der havde en chance. Jeg springer, de havde en eneste afslutning i Chicago. Måske en enkelt eller 2, men de blev aldrig rigtig farlige. Fuldt fortjent vinder 1-0. Vi kan se vores præstation. Vi opfylder samtlige mål også. Vi scorer et mål, vinder kampen og får selvfølgelig også en kampvurdering på minimum 6,8. Så i hvert fald rigtig fornuftigt. Should be a good time. Come by if you have any other plans. No, man, sounds good. I've got nothing going on. Swing by after 6 tomorrow. Party should have started by then. Cheers, mate. All right, man. Nice one. For a minute there, I thought I'd come to the wrong house. This place is awesome. Hørte du, hvad jeg sagde på restauranten? Hvad laver du her? Hvordan er du kommet helt herud? Jeg vil ikke være ond ved hende. Jeg vil helst ikke være ond ved hende. Lad os bare spørge, hvad laver du her? What are you doing here? We didn't exactly get off to the best of starts. Look, I just wanted to give you these. Just in case you're not doing anything tomorrow night. Kind of a big deal, playing for the national team. It's just a friendly, but who knows, if I play well, I could get called up for a competitive game. Okay. I know you played. Yeah, it's in the blood. Hold up. Men på landshold hende der. Okay. Look, I appreciate this, but we got plans. Oh. Okay. I just thought you might want to come along. Tell me what you think. I mean, how cool would that be? Alex Hunter giving me tips. Tag nu med, for sorry, I shouldn't have come here. Oh, and for what it's worth,
Real Madrid would have been lucky to have you. Hvordan kan den være så kold? Hvordan kan den være så kold? Like, det er jo ikke hendes skyld. Ja, han er da irriteret over, at han ikke har vidst, at han har haft en søster. Det er jo ikke hendes skyld. Eller, okay, tænk sig, hun kunne have kontakt... Okay, fair play, hun kunne faktisk have kontaktet ham noget før. Fair play. Men det er jo sådan, at faren sådan introducerer hende på den måde. Det synes jeg det er bare lidt sådan fejl. Men det er ikke sådan, selv mig sidde og se det. Jeg får sådan helt ondt af hende. Altså, hun beder jo slet ikke om det her. Okay, det er faktisk... Jeg vil ønske, at Alexandra måske alligevel lige... Var sådan, du ved, come on. Altså, der er jo ikke nogen, der siger, han skal, men det, jeg synes, det er lidt sådan for en eller andet sted. Men fair nok, prøv lige at overveje, at hun er på landsholdet, så du har en bedstefar, der, som vi fandt ud af i rejsen tilbage i 2017, var en gammel, tidligere professionel fodboldspiller, kæmpe stjerne. Du havde faren, altså Harold, faren til Alexandra, som også var ved at slå igennem. Jeg har ikke helt fået historien præcis, men han var tæt på at slå igennem, og så han klarede det i hvert fald også okay som fodboldspiller. Og så har du Alex Hunter, som nu er professionel fodboldspiller, altså har været i Chelsea, LA Galaxy, alle mulige steder. Og så har du en søster, der spiller på landsholdet. Like, what the fuck, sådan fire? Bare sådan, altså det er tre generationer i alt med fodboldspillere. Slap af, mand. Det er okay. Det ligger i blod, som hun siger. Fair play. I hvert fald, ja, jeg har lidt under hende. Jeg ville ønske, at vi kunne gøre lidt mere ved det her, men fair nok. Lad os se, hvad der sker. Alex, over here. Hey. Man, you really know how to throw a party. The studio is taking care of all of this. They deserve the credit. You're right. Yeah. Are you sure? It's just my family is mad. Man, same old song. Yeah. I just found out I've got a half sister. Which is crazy. Like, actually. Yeah. She's a good kid. Tough, determined. She plays too. Nice. That doesn't sound so bad. Nice. It's not. She's actually playing right now. US women's national team. USA v Germany. Friendly. She's 16. 16? On the senior team. She's the real deal. No way, hun er 16. No way. Well, jeg sagde i sidste episode, at hun så godt ud, og jeg siger bare, i Danmark er det lovligt at sige det om en 16-årig. Ikke i USA, der skal man være 18. I Danmark, der er lovligt. Ikke hate på mig. Jeg har ikke slået noget forkert. Okay, bare roligt. What are you doing here? Tjeneriet måske med Alex og stedfæste deres venskab. Tag imod Tjeneriets råd og forblive bekendte. Jeg prøver at spørge mig med. There's a pair. Wanna come? Please? USA v Germany. Marozan. Bob. Press. Morgan. Enter. I'm in. Yes! Let's fucking go, man! What about all this? I put in my time. Once in a generation, you get to see a superstar break out. Ali, before she scores. For det er vildt, man! Jeg er bare sådan lidt... Hvorfor skulle man tage den anden? Sådan tage en tråd forbi, vi kan... Det er bare sådan... Come on! Altså, hvem vil nogensinde vælge det? Det der perfekt! Vi er basically bedste venner med Jean-Marie. Let's fucking go.
Well, they're struggling at the moment, the USA, and they're going to take a bit of a gamble here. But it's an interesting one for us. Skal vi spille 8,5? Skab en chance, vind kampen. Så vi skal spille som Alex Hunter eller hvad? Eller som ikke Alex Hunter, men jeg ved ikke engang hvad. Kim Hunter. Vi skal lidt spille med en 16-årig pige. Hun spiller højving. Okay, fair. Jeg er på den. Bare se os. Ja, yeah, hvor er det lækkert det der. Come on. Let's go. Spiller den lige der. Come on. Skyd. Ja tak. 2-1. Come on. Still in it. Let's go. Ja, nej, den skal komme længere foran mig. Okay, vi har den faktisk stadigvæk. Come on, skaber en chance. Vi skaber en chance, så en af vores ting er opfyldt nu. Stærk gået. Come on, se mig her. Ja tak, come on. Nej. Kom igen. Ja tak. Come on. Bare smæk den der ind, hvor... Are you fucking kidding me? Ja da, hvor er det godt spillet. Se hvor hurtigt vi er. Kom så. Finder lige der. Morgan. Læg den af. Kom så. 2-2. Jeg kom til at rive min controller ud af opladerstikket. Let's fucking go, man. Assist i debuten. Hvor er det lækkert det der. 2-2 nu. Let's fucking go, man. Vinder vi lige der. Come on. Last chance. Ja. Se mig her. Hvad var det for en afslutning? Nej, come on please. En mere chance. Come on. Nej, hvad var det? Det var perfekt. Og det var sådan, jeg sætter masser af fart i, er et cirkel. Og det er bare sådan, det er bare en aflevering til målmanden. Stadigvæk. Rigtig, rigtig god debut. Hvis vi havde scoret den der, det havde været drømmedebuten, men virkelig, virkelig fornuftig kamp af os. I hvert fald, jeg synes, vi gjorde det godt. See you tomorrow. Well played. Du giver aldrig op, gør du? Sikkert comeback. Du spillede godt. Lad os bare sige det. Du spillede godt. You played well. What do you expect? I'm a hunter. Here, I wanted to give this to you. My first one. You know, at this level. Wow. Thanks. You hungry? Starving. All right, let's go. You're gonna have to sign this for me. Oh yeah. The let's go. What age? 29. I was thinking. But... Se, nu vi faktisk. Ja, se, vi er blevet gode venner lige pludselig. Nu, ja, det klikker. Nice. So it's 2-2, last minute right, and it's a penalty to win it. And I mean, I never miss penalties. This one flies straight over the bar, right into Rosie. I swear the ball moved right on the spot just as I hit it. Yeah, that happens sometimes. As long as it doesn't stop you taking the next one. It's been pretty full on, juggling training with school and stuff. Be worth it though if I get into college on a soccer scholarship. Been coming to this diner for years with Dad. They do good burgers. Listen, it was pretty weird for me when you turned up here the other day. Did you see the look on Dad's face? Kim, what are you doing here? Right? I guess his lies finally caught up with him. You've got him all wrong, you know. He walked out on his family. Ever thought of asking him why? Do you know the guy? Not exactly much of a talker, is he? Things aren't always what they seem. Oh, you sound just like him. Doesn't mean I'm wrong. Without Dad, I don't know where I'd be right now. I owe him everything. You would have been fine. You can play. I wasn't talking about soccer.
Damn. Hold da kæft. Okay. Jeg snakkede ikke om fodbold, så der har jo nok været et eller andet personligt problem eller sådan noget. Hold da kæft. Vi kan se, den hemmelige målsætning, det var at komme tilbage i kampen og vinde eller spille uafgjort med det amerikanske kvindelandshold med Kim. Og det gjorde vi sådan set. Altså. Så. Nice. Altså, det var faktisk meget, meget lækkert, at vi får den. Wow. Sikke en afslutning på kapitel 3. Nu begynder altså virkelig at ske noget igen. Jeg synes, der var sådan, der var en lang passage uden rigtig nogen cutscenes, for der ikke skete mig med historien. Jeg synes, historien står stille. Nu synes jeg, der sker noget. Vi har fået en belønning altid ved Timas. Ja, det er sådan set ligegyldigt. Lad os bare hoppe direkte videre. Vi kan se, vi er i kapitel 4. Vi har tre nye, hvad kan man sige, af de her målsætninger her. Den første, det er, duk op til alle træningspas. Simulerer ikke træning. Okay, men det gør jeg i forvejen, så er det faktisk fint nok. Score 5 mål på, jeg ved ikke, det må vel så være cirka de der 3 kampe, vi har i playoffs, jeg ved ikke, hvor meget det er faktisk, og så selvfølgelig vinde MLS-koppen. Ja, okay, det er faktisk rimelig overkommelige mål. Vi har ikke fået nogen nye de her færdigheder her, desværre, vi har fået en hel masse nyt tøj, så ved det er faktisk ikke noget, jeg går særlig meget op i. Den her har jeg haft på lige siden sådan episode 2 eller sådan noget, tror jeg, så den er fin. Okay. Alex. Yeah, so... Your last game in the Premier League, the crowd booed you. How did it feel? What did you do first thing when you came off? Oh, mate, it was awful. Yeah. Probably like worst experience of my life, I think. Just, I mean, I didn't really do anything. I just tried to get out there, you know? There, that's it. Right there. That feeling, I want you to bring that feeling back. Okay? Find it, carry it with you through the whole scene. This guy offers you a Coca-Cola, you decide to drink it. Right? Nice kid. Yeah. Generous. So you drink the Coca-Cola. You feel refreshed. You feel uplifted. You want to give him something special so he'll remember this moment. That's it. Cool. You got this. Yeah. You're ready. Good. Yeah, you are. Let's roll on rehearsal. Quiet on set. And action. Hey, Alex. Alex Hunter? Yeah. Forget them. They don't know anything. You're the greatest. Do you want my Coke? It's okay. You can have it. Yeah, you're all right then. Nobody's gonna believe me. You got a phone? Yeah. Come here then. Cut! Yes! Killed it, guys. It was great. We good? Mate, I felt I was a bit nervous. Like, I wasn't sweating too much, was I? No, that was unbelievable. Wicked, man. Did you check the gate? Nice, we are basically famous now. Med Coca-Cola, reklamer og alt muligt. Hold kæft, hvor det godt. Det var så bare sådan mega corny reklame, men sådan er alle reklamer, basically. I hvert fald, jeg tror sådan set, vi skal til pokalturneringen her mod Portland Timbers, tror jeg det er. Det er altså i kvartfinalen, er det så det her. Så kommer vi semi, og så selvfølgelig til finalen. Så ja, der er en lille stykke vej endnu, men må ikke. Vi kan gå ind og overbevise. This is cup football now. Win and we progress to the conference semifinals. Lose and our season ends in failure. Today is when the hard work really starts, gentlemen. Give every ounce of your being and you can achieve anything. Even what no one thought possible. Like an aging Mexican making it to his first World Cup. Si se puede. Yes, right. Si se puede. Let's go. Stiffening his midfield. And we
Og så er det bare lige prik, lige præcis, og igen, bare lige videre her. Godt spillet! Uff, Alexander. Den skal være så sparke ind, den der. Godt spillet. Ud på kanten der. Let's go. Bare lige her. Lige her. Lige præcis. Ind over. Alessandrini. Uff, det ligger rettet af. Det ligger godt. Det er rimelig god redning, han disker op med målmanden der. Lige præcis. Ja tak, 1-0. Hvor er det vigtigt, mand. Sådan. Simpelt, hurtigt spil. Og så skal man bare smække den ind i det der. Så sådan man scorer mål. Generelt i FIFA i år generelt. Prøv at se, lige to hurtige afleveringer. Bum, bum. Og så sidder den altså bare lige, hvor den skal. 1-0 til os. Godt spillet. Ja. Tag bare trækket. Please score her, Hunter. Så simpelt er det. Mange af de der mål, jeg scorer, det er egentlig bare, hvor sådan, Hunteren bare lige tager en træk. For eksempel det der, prøv at se, whoopsie. Forsvarsspilleren kan ikke gøre noget som helst mod den. Det der er også fint nok sparket ind. Og den står altså nu 2-0 til os. Vender lige rundt her en gang. Skuddet! Det var tæt på. Stærk. Kan vi lige nå en sidste chance måske? Bare se mig her i løbet. Lige præcis. Nå, okay. Dommeren var bare sådan, nej fuck it, der er no way du får den der, vi følger bare af. I hvert fald vinder 2-0. Sten sikkert sejr. De havde ingenting at komme efter Portland Timbers. Og vi tager den altså til semifinalen. Okay, nice. Vi har altså hele 5 færdighedspoint at bruge nu. Og jeg har det sådan lidt, alt det her over med det her sådan kreatør. Jeg har ikke rigtig, jeg synes ikke rigtig, vi har brug for det. Jeg synes egentlig bare, vi skal fortsætte med det her. Så lad os tage noget acceleration, og så kan vi gå ned til det her hovedstødsposition, og samtidig tage snyd off sidefilden, fordi så har vi faktisk låst op for alle de her ting hernede, eller over på venstre side. Så kan vi ligesom begynde på den højre side bagefter det. Vi kan også se hernede, hvad var det egentlig, vi låst op for? Forøger chancen for hæveringer, frække førstgangsringer. Ah, okay, det er det, vi låst op for at klare det der med comebacket i kvindekampen der. Også hvis vi gennemfører målsætning i kapitel 4, så får vi den her, som er inspireret de andre spillere på det hold til at yde deres bedste. Okay, nå men nice, det kunne da egentlig være meget nice at få den. Yes, om ikke andet, så tænker jeg, at det bliver det for den her episode af rejsen. Vi kan se, i næste episode har vi altså en kamp mod Sporting Casey. Jeg kan ikke huske helt præcis, hvad der er sådan fuld navn af. Det hedder i hvert fald bare Sporting her, så det kalder vi dem bare. Og det er altså selvfølgelig, som I kan se her, i semifinalen. Så det kan altså blive rimelig spændende. Jeg ved ikke, om de er hensyn til, at der er 2 kampe sådan. Altså det er over 2, hvad kan man sige? Ja, 2 kampe selvfølgelig. Eller om det er bare en enkelt kamp. Det finder vi selvfølgelig ud af. Men om ikke andet, så tænker jeg, det er sådan det, vi tager hul på næste gang. Og så håber vi selvfølgelig, at vi kan vinde MLS-koppen. Jeg ved igen ikke, om den her video overhovedet inden han er 30 minutter. Hvis den ikke er, altså, I'm sorry, det føler jeg bare. Jeg føler, at der er så mange cutscenes, så mange kampe osv. At den er virkelig deroppe omkring i hvert fald. Hvis den ikke er, så er det sådan, det er. Jeg prøver i hvert fald, skal I bare vide, men jeg kan jo ikke tage en hel kamp ned til sidst her. Men i hvert fald, udover det, så er der ikke andet at sige en tusind tak, fordi alle sammen. Hvis I nød videoen, så kan I selvfølgelig ikke smide et like på den. Subscribe, så skal vi se mere. Og vi ses.